I år fylder klassen på Ultra rundt. Vi er nemlig i gang med sæson 10, og det skal fejres i selskab med serien Stjerner, som kigger tilbage på nogle af de bedste øjeblikke i klassens historie. I den her video kigger vi tilbage på nogle af de pinligste øjeblikke fra klassen. Det første klip er fra sæson 2, hvor Cornelius er på lejrskole med sin klasse. Det er nat og alt under fred og ro, men så sker der noget uheldigt. Cornelius! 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 Har du spildt noget? Det er som, det er vådt hernede. Nogle gange så har jeg lidt problemer, fordi jeg kommer til at tisse lidt om natten. Har du tisset mig ansigt? Har du tisset mig ansigt? Hvad sker der? Der sker ikke noget. Sådan, når man er på lejretur, så har man jo bare ikke lyst til sådan at gøre sig pigen berørt for hele sin klasse. Okay. Bare det med at tisse i sengen, det er jo pinligt, ikke? Og så også, han tisser sin ven ud i ansigtet. Ej, jeg tror nok, det er den pinligste scene. Jeg vidste ikke, hvad det var i starten. Altså, hvad nej, jeg prøvede på. Den er bare ikke fed. Også, man kan også bare, man kan virkelig godt forstå ham, der Carl også pisser mig i ansigtet. Han pisser mig i ansigtet. Næst har vi et pinligt øjeblik fra sæson 7, hvor Sebastian er vild med Vera og vil indrømme sine følelser for hende. Det kunne have gået så godt, men ender helt galt. Ja, sidste skoledag. Hvorfor fik du aldrig fortalt Vera, at du var vild med hende? Det var jo sidste skoledag, og alle var ret om at køre over. Vi skulle have sommerferie. Jeg skal med det her sygt lækre ferie-restaurant. Isabella har så altid travlt med at være i fokus. Mens alle sad der og lyttede til hendes ferieplaner, så tog jeg mod til mig og trak Vera væk fra alle de andre. Ja? Ja? Jeg ved ikke. Det var simpelthen så pinligt. Ej, hvad var det, du ville sige? Det er lige meget. Den tager vi lige en anden dag. Ej, det kan jeg ikke sende for ham. Det synes jeg, det er en af de mest pinligste klip. Det er også bare fordi, at sådan, han har taget mod til sig, ikke? Og ja, skal han sige det. Og så går det galt. Ja, og så ud i hele, altså, hvor alle i klassen kan se ham. Ja, præcis. Og så er han helt hvidt tøj på. Det var jo jeg tænker mere, at det er nederen at få kakao ud, og så, end det ligner lort. Ja, det synes jeg også. Især over for ens crush. Ja. Han fortsætter jo ikke rigtigt. Han stopper den bare lidt der. Ja, det havde jeg fandme også gjort. Jeg tror bare, jeg havde løbet hjem. Endelig har vi et pinligt øjeblik fra sæson 9, hvor klassen har seksualundervisning og skal lære at håndtere et kondom. En opgave, som Luca ikke klarer så godt. Hvem af jer kunne godt tænke jer at vise hele klassen, hvordan man sætter kondom på? Det vil Luca gerne. Ja, okay, lorte venner alligevel. Den er ikke fed, den der. Den er ikke fed, den der. Det er du gale grin. Jeg er nødt til at stoppe dig her. Det er helt forkert. Man må altså ikke bide et kondom, ellers så går der hul i, og så er det jo spildte kræfter. Så er det spildte kræfter. Jeg tror, den skal finde en, der er lidt større. Hold den lige op, så prøv lige med det her. Hvad fanden laver du? Shit, mand. Ej, det var nogle pinlige clips. Det var virkelig pinligt. Det, jamen, det er godt nok også pinligt, man føler sig sådan helt pinligt brød af det selv. Men det er fandme modigt, at han også ligger ansigt til. Det er sådan noget, det er sygt sejt. Det er sejt, at han sådan der tørst og indvælder og sådan, okay, så gør vi det. Og så tror jeg også, det der med, når man spiller det, så tror jeg også, at alle er lidt, så tror jeg, at alle synes, det er lidt bedre sjovt. Ja, ja. Det her var altså nogle af de pinligste øjeblikke i klassen. Lige nu kører sæson 10 inde på DRTV. Så hvis du har lyst til at se den, så tryk lige her og kom direkte ind på sæsonen. Hej! Hej.